Velkommen her til Hardeværket. I det her lille klip skal jeg lige vise jer, hvordan man kommer i kanoen, sådan så man ikke ender med at starte turen med vådt tøj. Inden man i det hele taget hopper i kanoen, så er der lige et par vigtige ting. Man skal have vesten på, inden man hopper i, og det er rigtig smart at have pakket sine ting, for hvis nu, at man taber noget, så flyder det, når det er pakket rigtigt. En lille ting, vi har svømmeveste og vi har redningsveste. Man bestemmer egentlig selv, hvad man vil have på. Undtagen de små børn, de skal have redningsveste på. Nu skal jeg så til at hoppe i kanoen, og rigtig mange står sådan her med noget i hænderne og tænker, så hopper jeg bare lige ned. Og så sker fejlen. Så jeg viser lige, hvad det er, man skal gøre. Man skal have tømt hænderne, så man har frie hænder. Jeg kan lægge det her, eller jeg kan lægge det ned i kanoen. Vigtigste pointe er, at kanoen her, den kan jo vippe. Hvis jeg træder her på kanten, så vipper den. Men hvis jeg sætter min fod i midten, så er kanoen meget stabil at træde i. Så jeg skal have en fod i midten, og så har jeg de frie hænder. Jeg skal ned og have fat i rælingskanten, fordi nu er det mig, der styrer, hvor meget den vipper. Og jeg bliver bare ind over midten, så kan jeg sætte mig ned, og nu er jeg egentlig klar. Så er jeg jo på vej tilbage fra en dejlig kanotur. Jeg har siddet ned i kanoen ret længe, så mine ben de er nok lidt tunge og lidt stive. Det er også her, at man kan komme til at lave nogle fejl, fordi man tænker, nu er jeg færdig, nu skal jeg bare lige land, og så glemmer man lige at tænke. I- og udstigning, det er det vigtige. Jeg skal have tømt mine hænder igen. Jeg kan lægge min pagaj her, padel. Jeg kan lægge den herop, og så skal jeg igen have frie hænder. Jeg rejser mig op, foden i midten, og op på land. Og så er jeg sikkert i land. Ja, så kom endelig afsted ud i naturen. Oplev naturen fra vandsiden. Der er masser af muligheder her fra Hardeværket.